Godt. Ja, Lone, så er vi blevet færdige med Visual Coding Displacement Therapy for din flyskræk. Ja, den er tæt på en fobi, for den er jo oppe på de 10, fandt vi så ud af. Kan du fortælle mig, og også alle dem, der følger med her, hvordan du oplevede, at du slap denne her flyskræk? Hvad skete der? Jamen, jeg kunne mærke, så efterhånden som jeg arbejdede med det, at angstniveauet det dalede. Jeg kunne mærke det simpelthen fysisk i kroppen, at der var ikke så meget uro. Ja, efterhånden som vi kom længere og længere hen, så kunne jeg så mærke, at der blev mere og mere ro, og jeg sådan kunne forestille mig at sidde i en flyver og være lidt nysgerrig på, hvordan det var altså, at flyve. Altså, hvor før var jeg jo så bange og sad kun og koncentrerede mig om, at flyveren blev hængende, når den lettede for eksempel. Hvor under den her seance, der kunne jeg så sagtens forestille mig, at jeg kunne kigge ud af vinduet og ikke føle angst. Så du siger hermed, at du fik en helt anden oplevelse af, og hvordan det ville være at sidde i flyveren. Ja. Ja. Bestemt, og så også det der med, at jeg kunne mærke, at jeg slet ikke havde den uro i mig, når jeg tænkte på at skulle flyve. Ja. Og nu ved vi jo så fra tidligere interview, vi lavede, at du skal flyve til Thailand her den 6. april. Kan du på nuværende tidspunkt se dig selv sidde i flyveren og simpelthen nyde turen til Thailand? For eksempel ved at læse avis eller gøre noget andet, end du normalt ville gøre? Ja, det kunne jeg sagtens forestille mig. Det kan du godt se det for dig? Okay, det sagtens. Godt. Det vi så gør, det er, at vi lader dig rejse til Thailand og have en fantastisk ferie, og så vender vi tilbage og hører nærmere om, hvordan det så er gået med din flyvetur. Yes. Så rigtig god tur, Jo, tak. og vi ses snart. Det gør vi.